Prøv lige mig lige med igen fra egen film. Det er bare lige så I ved det. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine filmer på YouTube. Helt op på 1 million like, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Sådan der.